Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har været ude på kosmetikuddannelsen i dag, og den er ikke helt som jeg troede. Følg med her. Helt stor mig i dag. Åh, oh, det kan meget det. Det kan bare være det sådan. Hvad er det her for noget? Åh ja, vi er på udebane i dag. Vi skal høre om kosmetikuddannelsen. Jeg har lige mødt nogle af dem, vi skal følge i dag, men som udgangspunkt så tror man jo lidt. Jeg troede i hvert fald også, det var meget handler om makeup og sådan noget der, men det var vist kun lige den første uge eller to næsten, det handler om. Resten det er meget omkring krop, meget muligt andet lækkert. Vi skal mødes med Jasmin i dag, som skal forklare os omkring, hvordan uddannelsen virker, og hvor lang den er, og hvad det hele går ud på. Altså, vi kommer op, det er udebane i dag. Det er major udebane i dag. Altså, jeg skal have lagt... jeg kan ikke huske, om det er panikyr eller manikyr. Manikyr, det var på hænderne. Panikyr, det var på fødderne. Så meget fandt jeg ud af. Så det, vi skal blive så meget klogere i dag. Det bliver godt. Jeg glæder mig. Lad os komme op og spane en gang, og så lige få mødt Jasmin. Hvordan har din sådan skolegang været, og hvordan har din rejse været? Jamen, altså, jeg startede på grundforløb 2, og havde på baggrund af det en STX. Og så søgte jeg ind på grundforløb 2 og kom så ind, og så havde vi grundforløbet, hvor vi havde en hel masse her på skolen, praktisk fag, og så var det med at finde en læreplads. Og så søgte jeg en hel masse steder og syntes, det var lidt svært det hele, og så kom jeg til at snakke med min mester, jeg har nu, og var så heldig at komme ind der. Og så har vi jo kørt det her skiftevis med at være lidt på skole og klinikken, og så kører sådan hele tiden. Herinde har vi vores manikyrlokale og make-up, og her har vi Lærke, som skal udføre din behandling. Jeg har gjort klar til det her. Vi skal 100, lave... skal jeg så her? Det skal du nemlig. Cool. Hvad starter man ud med? Yes, jamen, så starter man egentlig med at lave en manikyr, hvor man lige fjerner neglebåndene og lige filer neglene til. Ja, og så lige polerer dem op og får lagt en lak på. Og så har vi lidt håndmassage med lidt creme og lidt forskelligt, som vi lige kan gøre, inden vi putter noget lak på os. Har du lavet meget sådan her på drenge også? Et par stykker har jeg. Ja. Min kæreste får også lige sådan en tur her en gang imellem. Det kan, ja, det kan jeg da forestille mig. Det kan han nok godt lide. Ej, det er fedt. Så får du også prøvet det. Det er dumt, fordi man begynder at vende sig til sådan, det er jo lækkert der. Det kan man, altså, du ved jo ikke, hvad du mangler, før du sådan har prøvet det. Nej. Jeg skal selvfølgelig til min søsters fødselsdag i aften. Stor familie var der, jeg var fuld pedikyr, jeg er helt skruet i skallen og sådan... Hvad er der sket på dig? Jeg faldt ud på tækkoldet ind i bygningen D. Vi har jo fundet nogle farver her til dig. Ja. Og så blev vi enige om, at vi skulle lave en god blanding af lidt forskellige farver. Ja. Ja, så vi tænker sådan en på hver negl, altså en farve på hver. Nej. Så sådan godt forskelligt. Der er fem forskellige. Skal vi bare prøve alle fem? Lad os det. Og det er simpelthen, Jacob, du ved simpelthen, hvad du er til andet allerede på forhånd. At du ved, det skal blandes eller hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal bede om, men det finder jeg ud af. Men jeg kan kun vide, hvad jeg prøver sig frem. Har I fysik også, eller er det kun kemi? Vi har kemi, og så har vi anatomi og fysiologi. Og... Ja. Ja. Så, fordi fysik, det er... Dermatologi. Mytologi? Dermatologi. Dermatologi, hvad er det? Ja, det er jo om kroppens sygdomme og så videre. For eksempel også i neglen. Og, ja. Så I kunne godt komme med konkret bud på, hvorfor jeg har bumser på ryggen? Ja. Ja, det kan vi. Hvis vi lige kigger lidt nærmere på din ryg i hvert fald, så kan vi. Så lader jeg lige en topcoat på her som afsluttende, både for at give lidt shine, men også for, at neglelakken holder bedre om. Ja, og så holder det sådan cirka op til 7 dage. Ja, og så er vi egentlig færdige for i dag. Stærkt. Ja. Jamen, tak for turen. Det var så lidt. Jeg troede jo også, inden vi skulle ud, og tænkte, at okay, jeg skal bare have lagt make-up af alt muligt andet skørt, jo, men den er jo lidt mere teknisk end bare make-up. Så hvad for en fordom har I selv hørt? Altså, jeg vil sige, at vi oplever tit det her med, at grundforløberne de kommer ud og tror, at vi ikke laver andet end at lægge makeup. Men det er jo meget mere komplekst, og vi går jo virkelig i dybden med både kroppen og alt fagligt bag, om det så er muskler, om det er, hvordan huden den er bygget op, eller hvordan produkter de kommer til. Selvfølgelig laver vi også noget makeup, men det er slet ikke det, vi laver mest af. Det er faktisk de ting, vi laver allermindst af herude. Er du klar?
Ja. Nu er Jakob blevet pakket ind her på Brixen, og så skal vi til at lave lidt massage på ham, som søde Selina herovre skal lave. Vi laver lidt rygmassage og bruger lidt hot stoner lidt og får Jakob ned i gear, fordi at han er lidt anspændt efterhånden med alt det gaming, han, han laver. Var der nogen, der hedder dig? Hvad siger du? Stem den på kant til zonen. Åh! Nej, jeg skulle bare lige mærke efter. Det er sådan en toiletsæt, man lige sidder med hovedet i noget her næsten. Jeg er fandme glat som en baby, når jeg kommer herfra. Så er det bare, når sådan bliver skansebad, så bare får rekord på rutsjebanen nu. Kæft, jeg kommer til at flyve igennem. I forhold til, hvordan hele uddannelsen så fungerer, hvor lang tid foregår den? Altså, hvor lang tid, altså, hvornår du fra start til slut? Hvad laver man? Hvor mange forløb er der? Hvordan er den struktureret? Den er faktisk underlagt ministeriet. Det vil sige, at vi får nogle mål fra ministeriet, som vi skal undervise efter. Det er faktisk den eneste statsanerkendte uddannelse på vores område. Vi kan tage den i Aalborg, Odense og København. Den er SU-berettiget på grundforløbet, og så skal man ligesom ud og have fundet en elevplads for at kan gå videre, fordi det er sådan en vekseluddannelse, hvor man skiftevis er på skole og ude i sin virksomhed. Det var noget med, garanti for det, var det ikke sådan? Jo, og der er nemlig lige netop den garanti, der er det, vi kalder, hvad hedder det, uddannelsesgaranti på vores uddannelse. Det vil sige, at vi har fået en skoleoplæring, hvor vi har lavet en klinik på skolen. De fleste finder så løbende en elevplads, men så har man ligesom, hvis man ikke lige finder en elevplads, lige til at starte med. Jamen, nu skal Jakob til at have noget ansigtsbehandling, og så starter vi lige med at vokse lidt næse, for han også kan prøve det. Det er der rigtig mange mænd, der kommer i klinikkerne for gjort, så det er også lidt sjovt at prøve. Altså, jeg er nødt til at vide, hvad er den der tjæremasse, der er nede i den der? Det er simpelthen boksen, vi har hernede i. Det er Octane 100. Åh, stygt! Jeg startede lige med at rense din hud af første gang her. Det er noget at arbejde. Det er bare lækkert, det her. Oh my god. Oh, ja. Vi har sådan en regel med, at vi renser altid af to gange. Og som vi gjorde først, så var det en olierens til lige at få opløst makeup eller andet snavs, der måtte sidde på huden. Og så anden afrens her, der går vi ind og fokuserer lidt mere på, hvad det er, vi gerne vil have, produktet skal gøre for huden. Jeg spørger jer piger, der går herude. Kan I så godt lide sådan nogle drenge, der går rigtig meget ved deres hud eller sådan noget andet sjovt? Altså, man kan sige, at det er altid godt at være velplejet. Så kommer der lige en creme på. Sådan en rigtig majdag. Så Jakob, så er det den ansigtsbehandling. Lad os færdig nu. Skal jeg ikke lige se det her af dig? Det kan godt. Inden du lige... Og Jakob, så har vi en lille overraskelse til dig. Nu skal du ud i lige have den aller sidste behandling her, inden du skal hjem. Jo! Og der er langt ned. Er det okay? Ej, det er lækkert. Går det? Der har man altså luret sponsen. Der er en lille nød. En lille nød. Jamen altså, hold da kæft, man er vildt og videre kloge i dag, hva'? Ja, vi er fandme... man kan næsten... Ja, viden det dufter godt. Hvis man virkelig har luret den, så skal man jo date en, der er kosmetiker. Så har man luret den. Jeg kan se på min plan, at vi skal ud til en klinik nu, hvor vi har endnu en overraskelse til mig. Vi skal ud til, hvor Jasmin, hun har klinik. Eller hun ikke har klinik, men hun er i lære derude. Så... Let's go. Jeg vil lige vente en halv time. Giv lige en halv time, ikke? Er det en samlet pakke for alle, eller er der sådan nogle specifikke ting, man kan vælge imellem? Man kan egentlig vælge speciale af enten hudplejespeciale eller spa-speciale. Spa, de har meget mere krop og wellness, og er typisk dem, der arbejder ude på de store spa-steder, hotellerne og de her steder. Og så har vi dem, der vælger hud, det er dem, der er på hudplejningen, hvor man mere koncentrerer sig om ansigtet. Og så er det sådan, at det er der hele dag ens uddannelse går hen, eller er det sådan en, man har til sidst-agtig, så er der sådan en ekstra gren, man får på? Det er egentlig lidt klinikken, der bestemmer, hvad retning man ender med at gå i inden for specialerne.
Okay, hvis jeg er mere interesseret i noget kropsbehandling, så er det jo mere oplagt, at man søger hen imod de her spa-steder. Mm. Frem for hvis man er mere interesseret i noget hudpleje, så søger man jo mod hudpleje. Ligegyldigt hvad man vælger, så får du stadigvæk, selvom du er hud, så får du også stadigvæk noget krop. Og, så det er ikke sådan, at man fuldstændig specialiserer sig, så kan man slet ikke arbejde med hud. Så man får stadigvæk noget... Altså det er sådan lidt sådan til sidst, den er sådan lidt mere blevet specifik. Vi er kommet ud i klinikken. Hvad skal vi herud? Vi skal vokse øjenbryn. Vi skal have spraytale mig. Og så ved jeg ikke, om der bliver tid til noget lidt mere ekstra lir. Vi skal også lige plukke nogle bryn, tror jeg. Den helt gode behandling i dag. Ikke nok med at få ansigtsbehandling og lavet negle. Jeg skal også lige bede om lige at få lavet mig lidt sommerbrun her til vinter. Og få fikset mit monobryn. Jeg tror, det bliver lidt længere tid end bare lige, hvad OneBlade derhjemme den kan lave. Jeg kan godt se, at du har været lidt i gang der med den der OneBlade derhjemme. Ja. Lidt mere tillid herinde, når man skal plukke bryn og fikse det hele frem for, når kæresten kommer løbende ned ad gang med en pincet. Kommer som sådan en lille alf. Ja, skal vi starte med monoen her? Som du kan sige det, men ja. Ah! Det er bare så meget. Det gør mere ondt end det med næsen. Gør det? Det gør det. Men ved du, hvad man faktisk også kan? Ja. Man kan vokse hernede på kinderne. Til, i stedet for, at man så hele tiden skal gå og barbere de der træls hår, der kommer. Det lyder 100, så får man jo sådan en pæn stube. Ja, lige præcis. Ej, kan jeg få det? Vi kan godt tage sådan lige det, der sidder sådan heroppe, som der ikke... Ja, der beder om det. Skal vi ikke gøre det? Altså, det er sgu da smart, det her, mand. Det gør da ikke en helt stor mig i dag. Men det er da dejligt. Det er også fortjent. New year, new me. Det ligner, du har... sådan et bolse, smeltet bolse, der sidder på kinden. Ingen løgn. Når man lige skaner på den her bolsefabrik der. Okay. Det kan bare være deres næsen. Hvad er din sådan endelige plan med alt det her? Skal du bare arbejde nede ved den kosmetiker, du er ved nu, den klinik, du er ved nu, eller skal du åbne dit eget, eller? Altså, jeg tror lidt, at den helt store drøm, det er at komme ud og undervise på et eller andet tidspunkt. At være inden for faget, for eksempel som min skønne faglærer her. Samler der fedt. Kom ud og undervise sammen med dem eller andet. Det er i hvert fald noget, jeg synes, der kunne være mega fedt at tage med fra branchen her. Jamen, nu skal vi til at give Jacob lidt spraytan, så han får lidt lækker kulør. Og han skulle til noget fødselsdag i aften, så det er jo bare helt perfekt. Så nu har vi gjort ham klar herinde i boksen en gang. Og han har fået lov til at smide tøjet og har fjernet noget deodorant og noget. Så, jeg har fået lov. Der er ikke nogen, der er krænket her. Ja, så nu skal jeg egentlig bare tage i gang. Bare? Ja. Hvis du kommer frem med hænderne sådan her, så putter vi lige lidt creme på de her steder, man... Noget ødelæggende af hænderne. Det er også det. Tag du bare og hop hen til spejlet, så kan du lige få lov at se. Det ser godt ud, mate. Man kan sige farven, som jeg du kan se. Jeg føler ikke, at jeg er blevet sådan en... Der er lige lidt tændet på exposure'en. Ja, jo. Vi lige skruet et stop nu. Ja. Det ser godt ud, den her. Jeg har været igennem massage, manikyr, ansigtsbehandling, selvbrug, spraytan, hele mulevitten. Jeg er blevet meget klog på kosmetikuddannelsen, og tusind tak til dig, Jasmin, for, jamen, for at lade mig fylde dig her i dag, og for lige at give mig en ordentlig omgang spraytan. Jeg skal lige have det her på i nogle timer endnu, og så bliver jeg dejlig brun her. Men i hvert fald, så har vi så med videoen. Tak til dig for at være med. Husk nu at gå ind på hjemmesiden under videoen her, hvadkanjeblive.dk, og så bliv klogere på, hvad du selv kan blive. Tak fordi du så med, og ses vi i næste video. Ses.